Goddag alle sammen, Brita her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til en helt, helt speciel video. Som I nok ved, så spiller jeg på det danske futsal-landshold. Og på et landshold, der er en træner, der er en landstræner, og der er også en assistenttræner. De får lov til at bestemme, hvad vi skal gøre på en fodboldbane. Skal vi løbe derover? Skal vi afløbe bolden? Ja, det bestemmer de stort set hver evig eneste gang. Så i dag, der tænker jeg, ved du hvad, vi prøver at bytte rollerne helt om. For i dag, der har jeg besøg af den danske futsal-landstræner og hans assistent. Så i dag, der skal vi se, om de kan spille fodbold. I dag, der er det mig, der er træneren, og de skal gøre, hvad jeg siger. Nikolaj Soby, 37 år. Dansk landstræner i futsal. Dolle, 47 år. Assistent og landstræner i futsal. Så er vi klar. Boys, er I klar? Det er vi. Jeg er klar. Fem udfordringer. Vinder man tre, så har man vundet det hele. Hvem bliver den bedste træner? Skal det være landstræneren eller assistenttræneren? Det finder vi ud af nu. Den første udfordring, det er en ganske enkel crossbar challenge. Så den, der rammer flest ud af fem, vinder. Er I klar? Så er vi klar. Fem bolde lignet op. Sten Sankt Spirum starter. Vinder bestemmer. 1, 2, 3, nu. En god start. Vinder du bestemmer. Det skulle du aldrig gøre. Hvis ikke I rammer tre, så tager jeg 20 armbøjninger. Det siger man det samme. Og det kan jeg ikke. Var det rigtigt? Rigtigt. Jeg har ramt på alle tre. Svarmøjne, det er næsten det værste. Det er flot mål, der rimer det kamera. Det bliver en godt arm. Ej, jeg har ramt på returen. To stykker, det er okay. Men problemet er, at han skal faktisk tage 20 armbøjninger, for du fik ikke 3. 18, 19, 20. Det var de første 20. Og forhåbentlig også de sidste. Så er det Tobis tur. Tobi, du skal ramme 3 for at vinde. To ja. Stykker nu har gjort. Der er pres på. Super ikke så god med fødderne, så må han godt kaste den, hvis det er. Kom bare. Skal du ramme 2 ud af 4? Du er meget præcis, de ligger i det samme sted. Du har ramt 2 ud af 2. Nej, imponerende, den ligger 3 eller 8. Ej! Du er nogen pivrigtig! Der viser vi tydeligt, hvem der er praktikere, hvem der er teoretikeren i trænerteamet, ikke? Teoretikere, praktikere. Dårlig til fodbold, god til fodbold. 1-0 til Dolle. Kender jeg ikke noget til. God start. Ja, men ikke overraskende, vil jeg sige. Lidt sløj start. Forventeligt. Starter godt med lidt detaljer med bolden, men ellers det med overlægger. Starter med Sadum. Der er masser af undskyldninger fra starten af, og det havde jeg også forventet. Men der står kun 1-0, og der er 4 udfordringer tilbage. Og den næste, det er en lille forhindringsbane. I skal løbe hver sin vej, hele vejen rundt om kejlerne. Når I kommer ned til den kejl dernede, jamen så bestemmer I fuldstændig selv, hvad I gør. I må sparke en anden bold væk. I må gøre lige præcis, hvad I har lyst til. Alle knep gælder. Det gælder om at komme først tilbage hen og sparke til kejlerne. Det var en galt, jeg faldt på slunden jo, og der bruger vi alle knep. Så der kommer nok en jernrøm frem fra baglommen, men lad det ligge. Men der er to veje selvfølgelig, og der er selvfølgelig en fordel ved at komme den ene vej. Så jeg tænker, I får lov til Sten Sankt Spirum. Vinderen bestemmer, hvilken vej han vil gå. For nu. 1, 2, 3, nu. Nej, jeg tager også den. Må den bedste mand vinde. 3, 2, 1, kør! Ah, Dolle, der dummer du dig. Det betyder, at vi har lige pludselig en stilling, og alt er lige igen. Det er jo helt håbløst at sparke den derovre. Jeg prøver at få den ud af døren, men det rammer desværre ikke. Det tager på min kamp. Ej, en lortetræk til at starte med. Ej! Jeg er på vej ud af halen. Lige inden vi går videre med den næste udfordring, så vil vi lige sige, at lørdag og søndag i den her uge, der spiller vi faktisk landskamp mod Tyskland. Begge dage, så der er to landskampe, man kommer ind og se. Det er i Gentoftehallen i København. Så hvis I ikke ved, hvad I skal lave lørdag og søndag, så synes vi, at I skal komme ind og støtte os. Og forhåbentlig, så får vi en sejr eller to med. Håber vi. Vi kan ikke love noget, men det håber vi. Det skulle vi gerne. Ja. Det kan vi snakke mere om senere i video, men nu skal vi videre til næste udfordring. Er I klar? Ja, vi er klar. Vi går tur herovre. 1-1. Der blev udlignet. Ja, det gjorde der. Nu er spænding på igen. Meget overbevist. Det var løbekonkurrence, og hvem havde troet, jeg ville vinde den? Så, men det var løbe, det var teknik og taktik. Nej, der var ikke meget teknik. Det var kun løb. Klart det var kun løb. Jeg var ikke bare. Jeg ved ikke, hvad han prøver på, men ingen han ser teknik. Dum ud. Han ser dum ud. Kun løb. Jeg ved ikke, om han har ramt endnu overhovedet. Så, nej, jeg er ikke en løber, jeg er en spiller. Nu skal vi til en lille straffesparkskonkurrence.
Jeg er ikke så god i mål. Normalt så sparker man herindfra med futsal, men i og med, at jeg ikke er så god i mål, så skal I lige længere ud. Ja. Og vi er rigtig gode. I er rigtig gode til straffe. Ja, passer fint. Ja, det får vi se. I får 3 skud hver. Den, der scorer flest, vinder. Du er en lille favorit her. Gamle angreb. Nervositeten kan spille ind. Omvendt så ved jeg, at du choker, når der er kamera, så bare hold kameraet kørende. Hvem starter? Er det Sten Seix igen? 1, 2, 3. Nu. Jeg vinder. Du starter selvfølgelig. Første er gratis. Han går efter en klar startplads mod Tyskland. Det er helt tydeligt. Jeg ved, at han er meget stationær. For han først trukker sin ene tid, så skal man bare lige lægge den over støttebenen. Så kæmmer manden klar. Så prøv at se den her. Børn tager vel lære. Du sparker samme sted, jo. Jo, men han går for tid. To rigtig dårlige spark. Det er klasse. Det er faktisk rigtig godt sparket. Det er det bedste, han har lavet i sin karriere. Lidt nervøs nu. Det skal der alle erkende. Især fordi du går meget tæt på med det kamera. Er du der, Brian? Så det er en meget, meget flot konkurrence, vi har gang i her. Nogle gode mål, drenge. Nå, 2-2. Hvem vinder? Ja! Så kan du godt se, så bliver det svært at vinde. Hvis man kan score på sådan en, så bliver det en så at sige umuligt at vinde, men okay. Hvor skal du egentlig hen? Jeg ved det ikke. 3-3. Men der skal jo finde den vinder. Så vi bliver ved indtil den ene score, den anden brænder. Jeg er overrasket over, at du er med nu. Det er jeg ikke. Jeg er bare overrasket over, hvor dårlig jeg er, men vi kører. Ja, det er også. Kører. Meget sikker. Du har kørt den 2 gange i samme side, Brise. Nu ved du, det kan du gøre. Ja, det er rigtigt! Jeg redder bold op i krogen. 2 gange redder han ikke en bold lige på af landstræneren. Ligner det en anfører til Tysklandskampen? Det ligner en anfører. Det gør det. Du skyder mig til gengæld lige i baghovedet. Rammer stolpen og så bare lige ind i baghovedet. Åh, shit. Det er godt spark, synes jeg. Højt, men, højt niveau. Jeg må roe stolpe. Højere end jeg havde regnet med. Jeg havde ikke set det komme. Jeg kan ikke se, at du vil lave en redning, faktisk. Det bliver lidt chokeret over. 2. Hvor mange har du? En enkelt. Det er fuldstændig vendt nu. Nu er det Sobi, der fører 2-1. Ja, det kommer bag på mig. Men Dolle, der er så 2 udfordringer tilbage, så du kan stadig nå det. Det næste, det er en, jeg kører med mange Superliga-spillere. Så nu kommer jeg også til at dyste en lille smule mod nogle Superliga-spillere. Jeg kan sige, at rekorden den er stadig på 3. Her er jeg favorit. Jeg rammer den på 2. Det er, hvor jeg lægger bolden her på siden af hovedet. I har en bold her. Jeg stiller mig derind. Det gælder om at sparke bolden ned. Men rammer I mig, og bolden ryger ned, så tæller det ikke. Okay. Det vil sige, at du må godt ramme min skulder, og så rammer den bolden bagefter. Okay, men det skal ramme bolden, før det tæller. Den første, der rammer, vinder. Ja, der er jeg ikke favorit. Det kan jeg lige så godt sige. Sten, jeres papir. 1, 2, 3. Nu. Første uafgjort. 2 gange uafgjort. Du starter. Så er der op med bolden. Så kører vi. Er du klar, Sofie? Den er ikke langt væk. Det er, vi snakker centimeter. Nej! Kom nu, Dolle! Jeg vil helt klappe. Han bliver nødt til at grine, fordi det er så dårligt, så prøver han at kompensere, ikke? Jeg kan afgøre det nu. Jeg vinder 5 kampe nu. Nej, jeg har sparket. Men det er skud. Jeg har sparket. Ja! Det er så vigtigt. Han må ikke ramme nu. Alle presser på mig, men det er vant til. Men du har stadig skud. Ja, men jeg rammer nu. Jeg har været tæt på mange gange. Brænder du nu, så taber du. Der er rigtig mange derude i stuen, der vil tænke, det her, det er umuligt. Det var som, da Færøerne slog Østrig en gang tilbage i 90'erne. Det er helt umuligt. Men sådan er fodbold og futsal. Der er jeg mere rummelig. Jeg mener, det er 2 store nationer. 2 giganter, der mødes. Bagud 3-1 efter 4 runder. Det er selvfølgelig lidt skuffet over, men jeg tror, vi vinder den sidste. Tak gerne for. Så blev det 3-1. Sobi, godt ramt. Ja. Det var ikke helt skidt, du var meget tæt på, men Sobi, han tager den altså. Det er faktisk rigtig skidt at tage til ham. Ja, det er også rigtig skidt sparket, skal være helt ærlig. Straffe var en god, men det er den største, han rammer dig 2 gange. Største ydmygelse i min karriere, det kender jeg blandt.
Det vil jeg gerne stå for. Okay. Og jeg er virkelig tilfreds med udfaldet af den her største præstation i hans karriere, største ydmygelse i min karriere. Jeg ved, hvor langt vi er fra hinanden. Ja, for du har jo tabt. Du kan faktisk ikke nå at vinde. Jeg har tabt. Du kan nå at reducere til 3-2. Og det kommer til at ske. Det er bedre at tabe 3-2 end 4-1, ikke? Jo, og der er jeg meget pædagogisk. Der spiller jeg mig selvfølgelig ikke 100% ud. Okay. Ej, hvor er det grimt sagt, det der. Jeg skal også have ham med på lørdag og søndag virkelig, til landskampen. Sagt, der skal være god stemning. Virkelig ubehageligt at sige sådan. Der bliver en dårlig stemning. Ja, det nå, men den sidste, det er en af en mod en kamp. Den, der først scorer 3 mål, vinder. Vi har lavet en tunnel undervejs, så normalt så vinder man hele kampen. Men for at gøre det lidt sjovere, så får man bare et mål. Så hvis Dolle, hvis du laver en tunnel på Soby, så får du bare et mål. Og det er der store sandsynlighed for at ske, det ved vi også godt. Det får vi se. Er I klar på det? Er det Stig, man starter med bolden, og så giver I lige bare gas. Jeg starter med, inden jeg har tabt det. Vi kører. Han tæller ikke, hvor jeg har udsendt. Der er sikkert, den er meget, meget sikker. Der er to røde toppe, og så en blå top der. Det betyder 2-0. 2-0. Egentlig burde den være slut nu, ikke? Fordi det er simpelthen for klamt, at jeg laver den der. Men sådan er det. Ja, det var dumt. Jeg tror, vi er god efter bolden, men han er simpelthen for træt til at bevæge sig. Jeg kan slet ikke få min fod til at fungere. Hvad hvis kan jeg bare loppe den? Prøv at se, jeg går så op i hånden frem. Ej, jeg sparker bare med! Pædagogisk. Og det er jo rigtig fodbold, det her. Det andet, det var bare leg og gag og røg. Det her, det er det, der tæller. Og det er det vigtigste. Så jeg vinder faktisk. Kom igen. Godt. Kom igen. 4-3 vinder. Nej. 3-2. 4-3. Vi kan lige slutte af med den sidste. Ikke? Hvem holder en længst tid sådan her? Så er der bare 10 konkurrence. Kom, sidste. Prøv 3-2 endte med. Som jeg sagde, det er altid bedre at tage 3-2 end 4-1, ikke? Nederlag, nederlag. Nederlag. Det sidste spil, der tager mig en 3-0, så det er fandme et ubehageligt nederlag. Endnu en sejr til striben med de mange sejre. Lørdag søndag, Gentoftehallen, ja. Lidt nord for København, der spiller vi landskamp mod Tyskland. Vi spiller begge dage mod Tyskland. Hvad kan vi forvente? Kan vi forvente noget lækkert, hvis folk kommer ud og kigger? Jeg tænker en tæt kamp. Intens kamp. Jeg tror, vi står meget godt til hinanden. Ja, tyskerne har også lige slået tyrkerne, som vi har slået. Fornuftigt hold. Har en masse gode... gode individualister, som vi jo også har. Modsat os. Som vi også har i form af Brise med flere. Dem har de også et par stykker af. Jeg tror ikke, at de får sat det op på samme måde, som vi gør. Så jeg tror, I kan forvente en eksplosiv kamp. Ja. God stemning. Kamp. Har vi chance for at vinde? Kommer man på, om Dolle og mig skal på banen. Så har vi ikke nogen chance. Vi har selvfølgelig. Ja, det har vi. Vi går efter at være ubesejret i år. Det bliver en skidegod kamp. Det bliver spændende. Vi skal nok få lov at se Brise derinde, og vi skal nok give et par autografer. Forhåbentlig en masse tilskuere. De kommer med en masse autografer bagefter kampen. Jeg har taget rigtig mange kuglepinde med. Så hvis I ikke har noget at give til lørdag og søndag, så kom hen i Gentofte Hallen, hvor vi spiller landskamp begge dage. Det er lørdag 31. og søndag den 1. april, hvis folk skulle være i tvivl. Der er gratis entré, så I behøver slet ikke at have pengepunkt med, medmindre I vil købe et eller andet drik. Jeg går ud for, at man kan købe et eller andet op i kafeteriet. Men ellers så vil vi sige tusind tak, fordi I så med. Like gerne videoen, abonner på kanalen, hvis du er ny, og duk op i hallen. Lørdag eller søndag, hvis I har tid til det, og ellers så ses vi bare i min næste video.